klar. 3, 2, 1, go! Stop det, kør. It's beautiful. Hvor lang tid er der gået? Næsten et minut. Næsten et minut? Eller næsten 2 minutter. Nu er der gået 2 minutter. Jeg optog også en 3 sekunder. Var det på under et minut, så? Det er altså under 2 minutter. Ja, hvis de kan gøre det under 3 minutter. Nu er 3 minutter, var det. De skal kunne gøre Nu skal vi fandme sprinte, okay? det under 3 minutter. Så har de vundet helt lortet. Kom nu! Nå, en anden vej! Hvad fanden? Hallo, kom nu, der er! Nu er der 10 sekunder igen! For helvede. Du kunne fandme godt have vundet det her lort, hvis I tog jer helt sammen. Så er det fandme bare... Nej, I har tabt. I har tabt. Den er over 3. Er de på det sidste plads? Ja, de er næsten på 3,5. Det er de sidste biler selv. Hallo, det var... Jeg stod helt, jeg sad her, det knuste, så jeg kunne slet ikke styre. Vi havde bedre tid med. Ja, det er jo det.